Mit navn er Niels Christian Petersen. Jeg er tredje generation her i firmaet Niels Petersen Automobiler. I år har firmaet eksisteret i 70 år, og jeg vil gerne benytte lejligheden til at fortælle en lille historie om, hvad der er sket i firmaets historie siden 1953. Men der skal vi et andet sted hen, for det startede ikke her på Holsted Park, men på Ringstedgade nummer 100. Her ser du Ringstedgade nummer 100. Der er i dag ejendomsmægler. I 1953 havde Christian Bisgaard en Ferguson-forretning på stedet. Det var den, min farfar overtog. Her kan I se ejendomsmægleren i dag. I midten her ser I Niels Petersen foran butikken i 1953, og den lille dreng til højre, det er min far Claus. Niels Petersen var af en familie med mange bilforhandlere og ønskede derfor selv at starte. Det gjorde han på sin fødselsdag den 27. februar 1953. Her kan I se den første annonce i Næstved Tidende, og til højre fremgår alle de mange bilmodeller, der foruden Ferguson-traktorer blev forhandlet fra starten. Her ses en Ferguson-traktor i haven foran Niels Petersens private bolig. Gradvist blev biler en større og større del af omsætningen, og facaden måtte opdateres, så man kunne se, at det var en Chrysler og Simca-forhandler. Niels Petersen boede på den modsatte side af vejen, i huset bag ved træerne. Allerede få år efter etableringen på Ringstedgade 100 blev bygningerne for små, og Niels Petersen måtte bygge denne røde bygning for at kunne følge med. Her ses en annonce fra 1962 for Simca. Dengang slog man på de samme ting for at sælge en bil, men kravene var lidt mindre. Dengang kunne en bil med 45 hestes betegnes som lynhurtig. Holdningen til børn i bilen var også lidt anderledes i 1962. Her kan man se en artikel om, hvordan man aktiverer børnene på bagsædet, og de kan naturligvis sidde på gulvet og så tegne en fin tegning. Her sidder jeg selv yderst til venstre, klar til at blive kørt på stranden på Fanø. Den manglende fokus på sikkerhed betød, at flere kom til skade i trafikken. Først i 1972 blev der indført fartgrænser, og i 1976 blev der krav om brug af seler foran, og i 1990 krav om brug af seler på bagsædet. Et stort bilsalg betød, at Ringstedgade blev for lille, og Niels Petersen valgte at bygge et nyt bilhus på Holsted Park nummer 12, hvor virksomheden ligger i dag. Bygningen var på 1800 kvadratmeter og kostede 2,5 millioner. Her kan I se, der er gjort klar til rejsegilde. Mekanikerne monterede selv lifte og anden indvendigt udstyr, og der var også plads til en frokostpause. Forretningen stod færdig i 1978, hvor der blev holdt 25 års jubilæum og åbningsreception på samme tid. Her er det billeder fra receptionen af kollegaer, kunder og familie. Her til højre er det min mor, Kirsten Petersen, som senere kom til at stå for regnskabsafdelingen i firmaet. Efter et veloverstået byggeri kunne Claus og Niels sætte sig til rette her i de bløde stole. Udvendigt var der sat Simca skilte op, og her kan I se, der er en Simca 1300 til højre og en Horizon til venstre. Udenfor var der også flere Simca 1300, og her kan I se værkstedet i baggrunden. Indenfor var værkstedet selvfølgelig nyt og lækkert. Dengang var mekanikerne noget mere beskidte end i dag, og I kan se, det tog ikke længe, før der var pletter af olie alle steder. Her er indgangspartiet. Dengang var der en lille port, hvor man kunne køre biler ud, som var afleveret. Og her ser I flag med Simca i toppen af flagstængerne. Der gik dog ikke længe, før skiltene blev pillet ned, da Opel blev det store mærke hos Niels Petersen Automobiler. Så allerede til efteråret blev der holdt stor reception igen, da GM-mærket Opel blev introduceret hos Niels Petersen. Her kan jeg se, at det også gav travlhed på værkstedet, og der var stort ryk ind, og her er det vores værkfører Poul, som står ved en Opel. Der blev introduceret en Corsa som en ny model, og den var meget populær. Også Kadett var meget populær. Den kostede dengang 115.000, og naturligvis blev der også solgt en masse brugte biler, som I kan se af annoncen her. Her er det min far, der i 1986 er til et Opel-møde, hvor I baggrunden kan se alle de fine Kadetter, som var årets bil i det år. Senere blev der behov for at udvide igen, denne gang også for 2,5 millioner. Først skulle lageret bygges større, og senere skulle der laves bilistbutik.
Her er det Niels og Claus og Torp Hansen i forgrunden. Så igen blev der inviteret til reception og indrettet med møbler, så man kunne sidde og vente på, at sin bil blev lavet. Her er det min far, der er i avisen og forklarer om indretningen af bilistbutik. Og her ser I bilistbutikken meget velassorteret med rigtig mange Opel-dele. Det var naturligvis det hele i gult. Ingenting klares uden gode medarbejdere, og her ser I Bent Petersen, som dette år havde 25 års jubilæum. Samme år blev Vectra introduceret, og her kan I se udstillingen med masser af Opler klar til salg. Det svingede meget, hvor mange biler der blev solgt. I 1986 kan I se, der toppede det med et stort salg, men så kom der nogle magre år, og det var netop lige i perioden, hvor vi skulle have skiftet hele facaden. Det gule facade blev lavet rundt om bygningen. Det var en investering på knap 400.000, og det var ikke så spændende i nogle år, hvor der ikke blev solgt så mange biler. Men flot så det ud, og man kunne virkelig se, at det var en Opel-forretning. Også indvendigt blev der skiltet med Opel. Her er der slået parasol op i udstillingen. Det blev populært med Kvinde kend din bil-aftener, hvor man kunne lære at skifte hjul og lære om forskellige ting om bilerne. Der var stort fremmøde. Her også herrerne kommer ned på værkstedet for at se på biler, og det blev naturligvis også annonceret i avisen. Her er et flot billede fra 1993 af de ansatte. Og allerede i 1993 skulle der igen holdes reception. Nu er det 40 års jubilæum. Her ser I min farfar sidde ved skrivebordet. Han fulgte jo stadigvæk meget med, selvom min far og mor allerede nu stod meget fra driften. Og her er det John, der har været ansat som pladesmed her i firmaet i over 25 år. Og her ser jeg min far og min mor. Som sagt sad min mor på regnskabsafdelingen i rigtig mange år. Og her er nogle flotte billeder taget i forbindelse med jubilæet. I 2002 fik vi så Mazda og Suzuki ind. Det var I naturligvis glade for. Det var min far og min mor, der indgik en aftale med Ebber og Kætter, som havde haft Mazda og Suzuki i mange år. For at få plads til det nye bilmærke, byggede vi så en udstilling, og det var i 2002, at jeg kom ind i firmaet. Her står vi foran udstillingen i forbindelse med Rejsekilde, og hurtigt fik vi sat en annonce i avisen og annonceret, at vi havde fået Mazda og Suzuki. Og her kan I se min far og mor sidde i en Mazda MX-5 i den færdige udstilling. Også udenfor fik vi sat skilte op med Mazda og Suzuki, og det vil være slutningen på denne film.